Jeg skal da ikke sige det igen. Action! This about a girl. But first, listen closely. Hvad sagde du? Der bor en rede. Ja, der bor en rede. Hvor er det mig? Lidt helt ærligt. Jeg har ondt i min finger. Jeg har ondt i min finger. Det er derfor, jeg kan spille. Hun er farlig at sætte sine af. Altså, I got blues because Ronnie is ugly and I can't take him anymore. I had them in life. Det kan du bare det lort der, hva'? Yeah, boy. I'm hostile, motherfucker. God med fucking godt. My God. Den der stol der, den har der vist ikke fået op med. Wake up. Wake A little Susie, wake up. Jeg har min cigar. Og min øl. Eller det er godt nok Per Sejder i det her tilfælde. Men alligevel. Men er vi klar? I can't anymore. Wake up. Er du klar? I ser kraftedeme så fucking cool ud med de briller der. 1, 2, 3. Det er Men in Black. yes. Eller... Men in black and blue. Ja. Min guitar. Den er ude af rytmen. Den er ude af rytme, ja, det er det, der er galt, ja. Det er det, der er galt. Vi lukker. Tak for i dag.